På HMA Auktioner er du sikret en god handel, uanset om du vil købe eller sælge. Udover faste auktioner i iCast, arrangerer vi online og fysiske auktioner over alt i landet. Tvangssalg fra offentlige myndigheder, overskudssalg fra virksomheder, konkursboer, ophør og meget mere. Se aktuelle auktioner lige nu på hmaauktioner.dk.